Nå, det er jo blevet snevejr for lille Esther. I kan se, hun kan hoppe op. Det er hendes anden dag. Det vil sige, det er første. Hun har kun sovet en dag. Og hun har aldrig set sne, for hun er kun 6 måneder gammel. Så det er det. Men hun har været ude nu her, og hun har gjort stort, hun har gjort småt. Og i det her vejr, kender jeg hende ikke rigtigt, men det er jo snakket med mor og far, ikke? Men i det her vejr bliver det mere aktivt, og der kommer til at ske en masse flere ting. Ikke at hun ikke er sådan der, når der ikke er snevejr, fordi det tror jeg også på, hun er. Hun står lige og venter på, hvad skal der ske? Hun er en jagthund. Hun er en jagthund, så hun vil gerne ud på marken, når hun er søge, når hun støver jo, ikke? Men det jeg egentlig gør, det er, at jeg går rundt med hende med den her 6-8 meter lange snor, og siger, at det er sådan, det skal være. Hun hopper og danser og springer. Radut springer, ikke? Og den der snor, hvad er nu det for noget? Skal jeg bide i den? Nej, det skal hun ikke. Men der er vi ikke nu, kan man sige. Og begynder hun at bide i den, så begynder jeg bare at gå. Altså, sådan, det gider jeg ikke være en del af. Nu kigger hun, hvad sker der, ikke? Men det er bare lige for, hende og jeg, vi skal jo bonde. Vi skal jo blive gode venner. På den fede måde. Og det kommer vi også til. Kan jeg se, nu bliver snoren stram. Så træder jeg lige på den, sådan så hun ikke kan gå længere, ikke? Og så er jeg lige her. Hun har gjort stort, og hun har også gjort småt. Så det er ikke det, der ligger i det mere. Nu er det de andre hunde, der har været herude. Hun skal snuse i deres spor, og kan se, så det der med, hun fandt ud af, hvor langt den var, det gør hun ikke nu. Der. Så kunne vi godt se, at hun hævde lige i mit hånd, ikke? Det var derfor, at kameraet røg ned, og så stopper hun. Og så bliver jeg bare stående, for jeg går ikke med, fordi hvis jeg går med, så fanger hun ikke, at når det er afstanden. Og vi egentlig godt bare lige have, at hun også lærer den der afstand at sige, den der afstand, vi har nu, den er 5 meter måske, 6 meter eller noget, ikke? Det er den afstand, jeg gerne vil have, at du går og arbejder i, og går og er. Men det er jo, vi er jo ikke der, hvor det er, hun skal lære de 6 forskellige øvelser, så den bare lige på første dagen, altså i går. Nej, vi skal jo i gang. Vi skal lige lære hinanden at kende, vi skal lige have det der gode. Hvis der var nogen af jer, der så videoen i går om, hvordan hun blev socialiseret med nogle af vores hunde, fordi hun ikke var blevet socialiseret, så det skal hun også lige lære. Så tog I en anden hund, end I ser nu, allerede dagen efter, ikke? Og det er bare sådan. Sådan fungerer det med alle hunde. Der er ligesom hende, kan man sige. Heldigvis så er de fleste de socialiseret, så skal man ikke igennem det, vi var igennem i går. Men så tager vi bare den, hvis det er det, man skal. Men det her, det bliver jo også de 6 speciale øvelser. Hun skal være en jagthund. Hun er en jagthund, men hun skal uddannes i at være en jagthund. Og der tager vi også noget af det. I det, vi skal, ikke? Men hun har jo ikke været her før, jo, og set alt det her med sneen og alt det her. Nu bliver nødt til at holde snoren i den. Sådan der. Så hun skal lige have lov at lave sin morgenting her, hvor hun render ud og bare lige er. Og så skal vi lære hinanden at kende, ikke? Og det bliver rigtig fedt. Det er godt skat. Ja, det er ikke. Så skal jeg også lige have den ind, inden det bliver for koldt, ikke? Hvis jeg begynder at blive kold om mine fingre, så bliver der også om hendes bror. Så vi vil rende ind igen. Og det betyder så, at Esther og jeg vil sige en rigtig god dag til jer andre derude. Så vi ses. Hej.